ved du jo nok, at kejseren er kineser. Og alle dem han har om sig, er kinesere. Det er nu mange år siden, men just derfor er det værd at høre historien, før man glemmer den. Kejserens slot var det prægtigste i verden, ganske og aldeles af fint porcelæn. Så kostbart, men så skørt, så vanskeligt at røre ved, at man måtte ordentligt tage sig i agt. I haven så man de forunderligste blomster, og ved de allerprægtigste var der bundet sølvklokker, der klingede, for at man ikke skulle gå forbi uden at bemærke blomsten. Ja, alting var så udspekuleret i kejserens have, og den strakte sig så langt, at gartneren selv ikke vidste enden på den. Blev man ved med at gå, kom man i den dejligste skov med høje træer og dybe søer. Skoven gik lige ned til havet, der var blåt og dybt. Store skibe kunne sejle lige ind under grenene, og i disse boede der en nattergal. Den sang så velsignet, at selv den fattige fisker, der havde så meget andet at passe, lå stille og lyttede, når han om natten var ude at trække fiskegarnet op, og da hørte nattergalen. Herre Gud, hvor er det skønt, sagde han, men så måtte han passe sine ting og glemte fuglen, dog næste nat, når den igen sang, og fiskeren kom derud, sagde han med det samme. Herre Gud, hvor er det dog kønt. Fra alle verdens lande kom der rejsende til kejserens stad, og de beundrede den, slottet og haven. Men når de fik nattergalen at høre, sagde de alle sammen, det var dog det bedste. Og de rejsende fortalte derop, når de kom hjem, og de lærte skrev mange bøger om byen, slottet og haven. Men nattergalen glemte de ikke. Den blev sat allerøverst, og de som kunne digte, skrev de dejligste digte, alle sammen om nattergalen i skoven ved den dybe sø. De bøger kom verden rundt, og nogen kom der også engang til kejseren. Han sad i sin guldstol, læste og læste. Hvert øjeblik nikkede han med hovedet, til det fornøjede ham at høre de prægtigste beskrivelser over byen, slottet og haven. Men nattergalen er dog det allerbedste, stod der skrevet. Hvad for noget, sagde kejseren. Nattergalen, den kender jeg jo slet ikke, at have sådan en fugl i mit kejserdømme, oven i købet i min have. Det har jeg aldrig hørt. Sådan noget skal man læse sig til. Og så kaldte han på sin kavaler, der var så fornem, at når nogen, der var ringere end han, vågede at tale til ham eller spørge om noget, så svarede han ikke andet end P. Og det har ikke noget at betyde. Her skal jo være en højst mærkværdig fugl, som kaldes nattergal, sagde kejseren. Man siger, at den er det allerbedste i mit store rige. Hvorfor har man aldrig sagt mig noget om den? Jeg har aldrig før hørt den nævne, sagde kavaleren. Den er aldrig blevet præsenteret ved hoffet. Jeg vil, at den skal komme her i aften og synge for mig, sagde kejseren. Der ved hele verden, hvad jeg har og hvad jeg ikke har. Der ved hele verden, hvad jeg har, og jeg ved det ikke. Jeg har aldrig før hørt den nævne, sagde kavaleren. Jeg skal søge den, og jeg skal finde den. Men hvor var den at finde? Kavaleren løb op og ned af alle trapper, gennem sale og gange. Ingen af alle dem, han traf på, havde hørt tale om nattergalen. Og kavaleren løb igen til kejseren og sagde, at det vist måtte være en fabel af dem, der skrev bøger. Deres kejserlige majestæt skal ikke tro på, hvad der skrives. Det er opfindelser og noget, kaldes den sorte kunst. Men den bog, hvor I har læst det, sagde kejseren, er sendt mig fra den store mægtige kejser af Japan, og så kan det jo ikke være usandt. Jeg vil høre nattergalen. Den skal være her i aften. Den har min højeste nåde. Og kommer den ikke, der skal hele hoffet dunkes på maven, når den har spist aftensmad. Sing, bæge, sagde kavaleren, og løb igen op og ned af alle trapper. Gennem alle sale og alle gange, og det halve hof løb med, for de ville ikke så gerne dunkes på maven. Der var en spørgen efter den mærkelige nattergal, som hele verden kendte, men ingen ved hoffet. Endelig traf de en lille fattig pige i køkkenet. Hun sagde, åh Gud, nattergalen, den kender jeg godt. Og hvor
synge. Hver aften har jeg lov til at bringe lidt levninger fra bordet hjem til min stakkels syge mor. Hun bor nede ved stranden, og når jeg så går tilbage og er træt og hviler i skoven, så hører jeg nattergalen synge. Jeg får vand i øjnene derved. Det er ligesom om min mor kyssede mig. Lille kokkepige, sagde kavaleren. Jeg skal skaffe dig fast ansættelse i køkkenet og lov til at se kejseren spise. Det er som du kan føre os til nattergalen, for den er tilsagt til i aften. Og så drog de alle sammen ud i skoven, hvor nattergalen plejede at synge, og det halve hof var med. Så de, som de allerbedst gik, begyndte en ko at brøle. Åh, sagde hofjunkerne, nu har vi den. Det er dog en mærkelig kraft i sådan et lille bitte dyr. Jeg har ganske bestemt hørt det før. Nej, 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 det er køerne, som brøler, sagde den lille kokkepige. Vi er endnu meget langt fra stedet. Frøerne kvækkede nu i kæret. Dejligt, sagde den kinesiske slotsprost. Nu hører jeg hende. Det er ligesom små kirkeklokker. Nej, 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 det er frøerne, sagde den lille kokkepige. Men nu tænker jeg, vi hører den. Jeg tænker, vi snart hører den. Så begyndte nattergalen at synge. Den er det, sagde den lille pige. Hør, hør, og der sidder den. Og så pegede hun på en lille grå fugl oppe i grenene. Er det muligt, sagde kavaleren? Således havde jeg mig nu aldrig tænkt mig at se den. Hvor ser den dog simpel ud? Den har vist mistet sin kulør over at se så mange fornemme mennesker hos sig. Lille nattergal, råbte den lille kokkepige ganske højt. Hvor noget i kejser vil så gerne, at du skal synge for ham. Med største fornøjelse, sagde nattergalen, og sang, så det var en lyst. Det er ligesom glasklokker, sagde kavaleren, og se den lille strube, hvor den bruger sig. Det er mærkværdigt, at vi aldrig har hørt den før. Den vil gøre en stor succes ved hoffet. Skal jeg synge endnu en gang for kejseren, sagde nattergalen, og troede, at kejseren var med. Min fortræffelige lille nattergal, sagde kavaleren. Jeg har den store glæde at skulle tilsige dem til hoffet i aften, hvor de vil fortrylle ham hans høje kejserlige noget med deres charmante sang. Den tager sig bedst ud i det grønne, sagde ikke nattergalen. Men den fulgte dog gerne med, da den hørte, at kejseren ønskede det. På slottet var der ordentligt pudset op, vægge og gulv, der var af porcelæn, skinnede ved mange tusinde guldlamper. De dejligste blomster, som ret kunne klinge, var stillet op i gangene, og det var en løben og en trækvind, men så klang just alle klokkerne, man kunne ikke høre ørenlød. Midt inde i den store sal, hvor kejseren sad, var der stillet en guldpind, og på den skulle nattergalen sidde. Hele hoffet var der, og den lille kokkepige havde fået lov til at stå ved døren, da hun nu havde titel af virkelig kokkepige. Alle var de i deres største pynt, og alle så de på den lille grå fugl, som kejseren nikkede til. Og nattergalen sang så dejligt, at kejseren fik tårer i øjnene, og tårerne trillede ham ned over kinderne. Og da sang nattergalen endnu smukkere. Det gik ret til hjertet, og kejseren var så glad, og han sagde, at nattergalen skulle have en guldtøffel at bære om halsen. Men nattergalen takkede. Den havde allerede fået belønning nok. Jeg har set tårer i øjnene på kejseren. Det er mig den rigeste skat. En kejsers tårer har en forunderlig magt. Gud ved, jeg er nok belønnet. Og så sang den igen med sin søde, velsignede stemme. Det er det elskeligste koketteri, jeg kender, sagde damerne rundt om. Og så tog de vand i munden for at klukke, når nogen talte til dem. De troede da også at være nattergale. Ja, lakajerne og kammerpigerne lod melde, og også de var tilfredse. Og det vil sige meget, til det er de allervanskeligste at gøre tilpas. Jo, nattergalen gjorde rigtig nok lykke. Den skulle nu blive ved hoffet, have sit eget bur, samt frihed til at spacere ud 2 gange om dagen og 1 gang om natten. Den fik 12 tjenere med, og alle havde de et silkebånd om benet på den og holdt godt fast. Det var slet ingen fornøjelse ved den tur. Hele byen talte om den mærkværdige fugl og mødte 2 hinanden, så sagde den ene ikke andet end nat, og den anden sagde gal. Og så sukkede de og forstod hinanden. Ja, 11 spækhøkkerbørn blev opkaldt
pakke til kejseren, uden post og skrevet nattergal. Der har vi nu en ny bog om vores berømte fugl, sagde kejseren. Men det var ingen bog. Det var et lille kunststykke, der lå i en æske. En kunstig nattergal. Der skulle ligne den levende, men var overalt besat med diamanter, rubiner og safirer. Og så snart man trak kunstfuglen op, kunne den synge et af de stykker, den virkelige sang. Og så gik halen op og ned og glinsede af sølv og guld. Om halsen hang et lille bånd, og på det stod skrevet, kejseren er Japans nattergal og er fattig imod kejseren af Kinas. Der er dejligt, sagde de alle sammen, og den, som havde bragt den kunstige fugl, fik straks titel af overkejselig nattergalebringer. Og nu må de synge sammen, og det bliver en duet. Og så måtte de synge sammen, men det ville ikke rigtig gå til den virkelige nattergal sang på en maner. Og kunstfuglen gik på valser. Den har ingen skyld, sagde spillemesteren. Den er særdeles taktfast og ganske af min skole. Så skulle kunstfuglen synge alene. Den gjorde lige så meget lykke som den virkelige, og så var den jo også så meget mere nydelig at se på. Den glimrede som armbånd og brystnåle. 33 gange sang den et og det samme stykke, og den var dog ikke træt. Folk havde gerne hørt den forfra igen, men kejseren mente, at nu skulle også den levende nattergal synge lidt. Men hvor var den? Ingen havde bemærket, at den var fløjet ud af det åbne vindue og bort til sine grønne skove. Men hvad er det dog for noget, sagde kejseren, og alle hoffolkene skændte og mente, at nattergal var en højst utaknemmelig dyr. Den bedste fugl har vi dog, sagde de, og så måtte igen kunstfuglen synge, og det var den 34. gang, og de fik det samme stykke, men de kunne det ikke helt endnu. For det var så svært, og spillemesteren roste så overordentlig fuglen. Jeg forsikrede, at den var bedre end den virkelige nattergal. Ikke blot hvad klæderne angik og de mange dejlige diamanter, men også indvortes. Ti ser de, mine herskaber, kejseren frem for alle. Hos den virkelige nattergal kan man aldrig beregne, hvad der vil komme, men hos kunstfuglen er alt bestemt. Således bliver det og ikke anderledes. Man kan gøre rede for det, man kan sprætte den op og vise den menneskelige tænkning, hvorledes valserne ligger, hvorledes de går, og hvordan det ene følger det andet. Det er ganske mine tanker, sagde de alle sammen, og spillemesteren fik lov til næste søndag at holde fuglen frem for folket. De skulle jo også høre den synge, sagde kejseren, og de hørte den, og de blev så fornøjet, som om de havde drukket sig lystige i tevand. For det er nu så ganske kinesisk, og alle sagde da, og stak i vejret den finger, man kalder slikpot. Og så nikkede de. Men de fattige fiskere, som havde hørt den virkelige nattergal, sagde, det klinger smukt nok, det ligner også, men der mangler noget, og jeg ved ikke hvad. Den virkelige nattergal var forvist fra land og rige. Kunstfuglen havde sin plads på en silkepude tæt ved kejserens seng. Alle de præsenter, den havde fået, guld og ædelstene, lå rundt omkring den, og i titel var den stedet til højkejserlig natbordsanger. I rang nummer 1 til venstre side for kejseren regnede den side for at være mest fornem, på hvilken hjertet sad, og hjertet sidder til venstre, også hos en kejser. Og spillemesteren skrev 25 bind om kunstfuglen, der var så lært, og så langt, og med de allersværeste kinesiske ord, så alle folk sagde, at de havde læst og forstået det, for ellers havde de jo været dumme, og var de da blevet dunket på maven jo. Således gik der et helt år. Kejseren, hoffet og alle de andre kinesere kunne udenad være lille kluk i kunsthulens sang. Men just derfor syntes de nu allerbedst om den. De kunne synge, selv synge med, og det gjorde de. Gadedrengene sang, si, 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 kluk, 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 kluk. Og kejseren sang det, nu det var bestemt dejligt. Men en aften, som kunsthulen bedst sang, og kejseren lå i sengen og hørte på den, sagde det, shup! Inde i fuglen, og der sprang noget, snur, alle hjulene løb rundt, og så stod musikken. Kejseren sprang straks ud af sengen, og lod sin livlæge kalde, men hvad kunne han hjælpe? Og så lod de urmageren hente,
og efter meget tale og meget sin efter, fik han fuglen nogenlunde i stand, men han sagde, at den måtte repareres meget på den, til den var så forslidt i tappene, og det var ikke muligt at sætte nye i, således at det gik sikkert med musikken. Det var en stor bedrøvelse. Kun en gang om året turde man lade kunstfuglen synge, og det var strengt nok endda. Men så holdt spillemesteren en lille tale med de svære ord og sagde, at det var lige så godt som før. Og så var det lige så godt som før. Nu var 5 år gået, og hele landet fik en rigtig stor sorg. Så de holdt i grunden alle sammen med deres kejser, og nu var han syg og kunne ikke leve, sagde man. En ny kejser var allerede valgt, og folk stod ude på gaden og spurgte kavaleren, hvorledes det var med deres kejser. B, sagde han, og rystede på hovedet. Kold og bleg lå kejseren i sin store prægtige seng. Hele hoffet troede ham død, og enhver af dem løb hen for at hilse på den nye kejser. Kammertjenerne løb ud for at snakke om det, og slotspigerne havde et stort kaffeselskab. Rundt om i alle sale og gange var lagt klæde, for at man ikke skulle høre nogen gå, og derfor var der så stille, så stille. Men kejseren var endnu ikke død. Stiv og bleg lå han i den prægtige seng med de lange fløjlsgardiner og de tunge guldkvaster. Højt oppe stod et vindue åbent, og månen skinnede ind på kejseren og kunsthulen. Den stakkels kejser kunne næsten ikke trække vejret. Det var ligesom om, der sad noget på hans bryst. Han slog øjnene op, og der så han, at det var døden, der sad på hans bryst og havde taget hans guldkron på, og holdt i den ene hånd kejserens guldsabel og i den anden hans prægtige fane. Og rundt om i folderne af de store fløjlsengegardiner stod der forunderlige hoveder frem, nogle med ganske fæle, andre så velsignede milde. Det var ikke alle kejserens onde og gode gerninger. Der var så ham, som nu der så på ham, nu da døden sad på hans hjerte. Husker du det? Viskede den ene efter den anden. Husker du det? Og så fortalte de ham så meget, så sveden sprang ham ud af panden. Det har jeg aldrig vidst, sagde kejseren. Musik, musik, den store kinesiske tromme, råbte han. At jeg dog ikke skal høre alt det, de siger. Og de blev ved, og døden nikkede ligesom en kineser ved alt, hvad der blev sagt. Musik, musik, skreg kejseren. Du lille velsignede guldfugl, syng dog, syng. Jeg har givet dig guld og kostbarheder. Jeg selv hængt dig min guldtrøffel om halsen. Syng dog, syng. Men fuglen stod stille. Der var ingen til at trække den op, og ellers sang den ikke. Men døden blev ved med at se på kejseren mine store, tomme øjenhuller, og der var så stille, så skrækkeligt stille. Der lød i det samme tæt ved vinduet den dejligste sang. Det var den lille, levende nattergal, der sad på grenen udenfor. Den havde hørt om sin kejsers nød, og var derfor kommet at synge ham trøst og håb, og alt som den sang, beskikkelserne mere og mere blege. Blodet kom raskere og raskere i gang i kejserens svage læme, og døden selv lyttede og sagde, bliv ved, lille nattergal, bliv ved. Ja, det vil du give mig den prægtige guldsabel? Ja, vil du give mig den rige fane? Vil du give mig kejserens krone? Og døden gav hvert klenodie for en sang, og nattergalen blev ved endnu at synge. Og den sang om den stille kirkegård, hvor de hvide roser gror, hvor hyldetræer dufter, og hvor det friske græs vandes af de levende efterlevendes tårer. Der fik døden længsel efter sin have, og svævede som en kold hvid tåge ud af vinduet. Tak, tak, sagde kejseren, du himmelske lille fugl, jeg kender dig nok. Dig har jeg jaget fra mit land og rige, og dog har du sunget de onde syner fra min seng. Fået døden fra mit hjerte. Hvorledes skal jeg lønne dig? Du har lønnet mig, sagde nattergal. Jeg har fået tårne af dine øjne første gang jeg sang. Det glemmer jeg aldrig. Det er de juveler, der gør et sangerhjerte godt. Men sov nu og bliv frisk og stærk. Jeg skal synge for dig. Og den sang, og kejseren faldt i en sød søvn, så mild og velgørende var søvn. Solen skinnede ind af vinduet til ham, da han vågnede styrket og sund. Ingen af hans tjenere var endnu kommet tilbage, til de troede, han var død, men nattergalen sad endnu og sang. Altid må du blive hos mig, sagde kejseren. Du skal kun